Og de har altså nogle gode skytter, Silkeborg. Ja, de har en på bænken. Ja, Sami. Det er skytte. Ja, det var okay. Men lad os se Martin Thomsen og Sjæl, de har begge bombet den på frispark i Superligaen seneste sæson. Og Robert Skov byder sig også til. Spørgsmålet er, om den unge knæk kan få lov. Det tror jeg ikke, han gør. Ah, må ikke, det bliver Martin Thomsen. Den ligger fint til Thomsen og Skov i hvert fald, men må ikke, det bliver Thomsen. Ja, for løbet! Se den til Silkeborg, Martin Thomsen med sukker venstrefoden. Og han gjorde det så mange gange i Superligaen, men har svært ved at gøre det her i første division. Ja, han må kæmpe sig til at komme i form og bidrage til Silkeborg-mandskabet. Han har kæmpet sig til 4 scoringer nu, 5 på et smukt frispark. Men han var lidt langsom starter i Silkeborg-trøjen, Thomsen, men han bliver stærkere og stærkere. Og efterhånden i forhold til at score mål uundværligt på det her Silkeborg-hold, når der er ikke rigtig andre, der byder sig til på den konto. Ja, sådan her så det altså ud for ganske få minutter siden, da Silkeborg-spillerne blev fejret af de tilrejsende Silkeborg-fans. 3-1-sejr til Silkeborg over Vejle, og det var en sejr, der ville være fuldt fortjent, Jesper. Ja, det var det, men det var også spændende til sidst. Vejle med en sublim scoring af Edmundsen bragte spænding tilbage, og Silkeborg så altså noget slidt ud til sidst, men målet til 3-1 punkterede så det hele, og kampen var færdig. Og ham, der scorede målet til 3-1, det var den blot 18-årige Sami Skytte, og ham har vores reporter Niklas Vinde fanget for kort tid siden. Sami Skytte, en helt vild stemning her. Prøv lige at beskrive dine følelser lige nu. Hvad siger du, Skytte? Prøv lige at beskrive dine følelser lige nu. Jamen, det er helt fantastisk. Vi har nogle fantastiske fans. Vi er super glade for, at I gider til her til Vejle for at støtte. Helt fantastisk. Helt fantastisk mål oplevelse her. Den kamp her i dag, vidner det om, at tabellen lyver omkring det potentiale, der er i Silkeborg? Det synes jeg. Men jeg synes også, vi har underpræsteret meget den her sæson. Men jeg synes, vi er ved at være ovenpå igen. Så jeg regner klart med, at vi kan byde os til i toppen. Ja, hvad betyder det at gå på vinterferie med sådan en sejr her i Vejle? Nu mangler vi lige en kamp jo, mod Horsens torsdag. Men det er super fedt at vinde her i Vejle. Det er et rigtig godt hold. Men vi er også et super godt hold, så det er derfor, vi løber med sejren i dag. Ja, og et af dem kommer her fra Martin Thomsen. Den her venstre fod har vi set Lyngård brug på de frisparker. Her gør den det altså så for Silkeborg noget af det, man virkelig havde hovedet på med at kaste Thomsen til Silkeborg, at han kunne være kampafgørende på den måde, og det gør han jo rigtig flot her. Og så fik vi altså... Ja, vi skal lige have bolden ud til Sjæl. Ja. Emil Sjæl, som havde haft en lidt blød første halvleg, men det der, det er jo klasse. Ja, det er det. Det er en mand, der virkelig tror på det, og her 2-0, og jamen vi tænkte, har Vejle noget at skyde med, det tænkte vi ikke rigtigt, det var der ikke rigtig tendens til her, hvor Silkeborg ligesom var ved at punktere kampen, men der var altså lige en færing, der ville anderledes. Det der, det er måske oversmålet i B25-ligaen. Ja, måske i Superligaen også, ikke? Vi kan sige, alle ligaer, det der, det er simpelthen så overlegen, det er simpelthen hele potentialet, der kommer ud på en gang fra Edmundsen. Og som vi var inde på, hvorfor gør han ikke det noget oftere, altså når man har så meget flere, så skal man bruge det. Og så i de allersidste sekunder, så fik vi altså den her afgørende scoring, Andreas Albers, der ligner mand, der godt kunne tænke sig at trække tid, men så ser han altså lige Sami Skytte, ja. Der har 3 hektar derinde. Ja, og han får trampet bolden i mål via Niels Bisp, og så den her jubelscene her, hvor han bare ligger nede og strækker armene i vejret, det er selvfølgelig en stor oplevelse og stor cadeau til Sami Skytte, at han kommer ind og afgør kampen. Og en mand, der virkelig har fået sat sit aftryk, efter han er kommet til som cheftræner i Silkeborg, det er selvfølgelig Peter Sørensen, ham står vores reporter Niklas Vinde klar med ned på sidelinjen. Peter Sørensen, der har været en del modgang i Silkeborg i det her efterår, og også i begyndelsen, da du kom til, men hvad står du og tænker nu efter den sejr her? Jeg tænker, at spillerne har taget nogle kæmpe skridt i den rigtige retning. Selvom der er perioder i dag, hvor Vejle også er godt med, så synes jeg, at vi dominerer, vi er stærke, vi skaber mange chancer. 8 kæmpe store chancer, hvor et par stykker er stolpeskud og et par stykker er fabelagtige redninger. Det er selvfølgelig rigtig godt tilfreds med. Efter I kommer foran 1-0, så er det ligesom om, at Vejle får overtaget, men så kommer I igen blæsende ud til anden halvleg. Talte du med store gloser derinde i pausen?
Nej, jeg synes i det store hele, at det havde været udmærket, men vi havde en fornemmelse af, at der var op til flere spillere, som ikke peakede, og det er jo nødvendigt typisk, når man spiller de her kampe her. Så jeg synes, at det var en fin energi, vi kom ud med efter pausen og fik det mål mere, som burde have været nok til, at der ikke var mere spænding i det. Men det kommer der jo i og med, at det så er en scoring, en flot scoring til Vejle, så kommer der gang i den igen jo.